Hej Stacy. Og nu prøver vi igen. Ja. Du har deltaget i Foundation. Ja. For hvad er det? Hvad nummer? Det er tredje gang. Tredje gang. Og hvad er Foundation for noget for dig? Hvad, når du ser det, hvad er Foundation for dig? Foundation, det er der, hvor vi får simpelthen så ubeskriveligt mange sådan nogle redskaber for access. Altså, der er så mange grundlæggende foundation, altså det der grundlæggende redskaber, der kan bruges til alt i vores liv, mit liv, så at jeg kan blive mere mig. Ja. Det er det. Så hvad kom du med, at du gerne vil have redskaber til den her weekend? Til den her weekend. Det er næsten væk nu, så jeg skal genskabe det for at fange det. Der var faktisk ting, jeg kom med, og nu har vi været inde omkring dem og bruge redskaberne, og det er sluppet. Det er det, der er så sjovt at høre, ikke? Ja. Og se, okay, det er væk. Det er væk. Hvad kom jeg med? Ja, jeg kunne... Så hvad går du herfra med? Altså... Vi har en halv dag tilbage, selvfølgelig. Men ja. Hvad går du herfra med ellers indtil nu? Men lige nu, så den her enormt let, glade, boblende oplevelse af at være mig, og have det rigtig godt, og skide skæg og sjov, og det hele er lidt lettere, end det var. Og det, altså, det er simpelthen en enormt let og glad oplevelse. Og jeg ved godt, det lyder lidt måske mærkeligt at sige, men den her... Jeg føler mere som mig, og jeg har fået genopfrisket alt de gode ting. Nå ja, man kan også bruge det til det, og man kan også gøre det. Og så behøver de ting ikke at føle så meget mere, fordi det er rigtigt, jeg har alt det her ting, jeg kan bruge. Og nej, hvor det virker. Og så har det også bare været så skønt at være sammen med andre og bruge det. Altså i det her covid-tid, når man ikke har været så meget sammen. Det er simpelthen så skønt at være sammen mange mennesker med de her energier. Jeg synes, det har været simpelthen kanon og dejligt skønt. Tak. Og tak, fordi du valgte det. Yeah. Ja.